skal til at lave den her fire her, altså følge efter mig, så er det rigtig vigtigt, at vi gør det i et langsommere tempo. Når nu du skal gøre det nu her for første gang og går rundt, så er det lidt mere besværligt for dig og ham, end det er for Simba og jeg. Fordi at han har et gammelt forhold til dig med det, og et nyt forhold til mig med det. Det betyder, at du skal jo komme op og blive lige så dygtig som ham. Ja. Du skal op på hans niveau, rent faktisk. Det er svært. Det ved jeg ikke. Vi skal nok komme derop. Der er ikke, det er jo ikke nær det. Du passer lige på, at du ikke bliver kvalt i snoren, ikke? Ja. Han venter lige så spændt på, hvad det er, han skal. Men det ser altså sådan her ud, det her med. Det er meget vigtigt, at du går væk fra ham hele tiden. Men prøv at lave sådan nogle. Jeg går langsomt, men laver noget eksplosivt. Ja. Det vil jeg godt lige vise dig, hvordan jeg gør. Se mig, kom. Kom, dreng. Jeg går langsomt. Har min hånd inde på maven. Eksplosivt rører jeg væk. Sådan der. Og så ned med godbøden. Hånden væk. Den er oppe på min mave. Du kan ikke se ham. Du kigger ikke på ham. Jeg siger bare, kom plads, dreng. Han trykker på min hånd. Fint. Han får for det. Jeg flytter mig. Sådan. Nu gør han det rigtigt. Det er meget fint. Det er det, vi gerne vil have, at han går det rigtige. Men når han er der, så eksplosivt væk og ned med den der. Ned med den der. Bag dit ben. Så du går langsomt. Tager det stille og roligt. Og eksploderer. Jeg springer faktisk. Og det er nemmest. Det er allernemmest ved at gøre det. Hvis du gør det med dit venstre ben. Altså det ben, der er ind mod ham. At du tager det forrest. Og så er du allerede væk. Kan du se det? Frem. Og så er du allerede væk. Så kan du. Har du alle muligheder for at give ham den bag på ryggen. Ja. Eller bag dit ben. Giver det mening? Ja. Må se, om jeg kan det. Selvfølgelig gør det. Du skal bare kopiere. Så går jeg lidt væk. Husk det venstre ben foran. Der, og så eksploderer du. Det er ikke en eksplosion. Der. Hvordan det er. Og der har du allerede godbiden klar nede ved benet. Tag godbiden op og vær klar. Ikke giver den, ikke giver den. Så bare have den her i hånden. Yes. Eksploderer frem med venstre ben. Buh, og så ned med den. Med godbiden. Sådan det er. Og husk at flytte din target hånd op på maven. Så det ikke er en, der dasker rundt dernede. Ikke? Op på maven med den. Den bliver nogle gange tilgængelig. Når far har besluttet sig for, at nu kan du lige trykke på den her skat. Sådan det er. Nu går du sådan set fri ved fod med din hund. Det kan du heller ikke på ham. Du kan ikke kalde på ham. Du går væk. Gå væk fra ham. Gå væk fra ham. Fuldstændig som du plejer. Sådan det er. Hvis han gerne vil være en del af lejen, så må han holde sig til. Ja. Ja, og så kan du gå lidt langsommere nu, Henrik. Så du går, yes, sådan det er. Så det hele ikke foregår op i et eller andet kæmpe højt tempo, vel? Sådan der. Og når vi begynder at gå lidt langsommere, langsomt, som i langsommere, som i endnu langsommere, som i rigtig tegnefilm slow motion. Så bare hånden ud, hvis han forsvinder. Sådan der. Og det er jo simpelthen for at få tempoet ned, ikke? Du behøver ikke kigge efter, at han skal nok være der. Så tager bare hånden ud. Når ikke du kan mærke og fornemme, at han er der, så tager du bare hånden ud. Mange de spørger, hvad fanden skal jeg egentlig bruge den der target til? Den bliver meget. Lige præcis, det der skal du bruge target til. Til at din hund lærer at gå pænt ved siden af dig. Det er det, vi bruger. Du har ham jo ikke engang i snor nu. Nej. Du, gå væk fra ham. Du kan ikke gå hen til ham. Han går bare derhen, fordi det der træ, det har en værdi. Fordi det har vi brugt som godbidstræ. Bare stop her, Henrik. Og så lige være, yes, der. Sådan. Han kommer nu. Sådan der. Godt, dreng. Sådan der. Husk, det her, det er den spæde start for dig og ham. Ja. Det er jo det, det handler om. Det er jo, det er den spæde start for dig og ham. Det er jo ikke den spæde start for ham og jeg. Nej, han kan. Grunden til, at han løb hen til det træ, det var, at vi har lavet godbidstræ på det der. Ja. Det ved jeg, det har også værdi. Det er bare derfor, han løber derhen. Det er ikke, fordi han er uartig. Nej. Han kender bare det. Yes, han siger bare, det der træ, det har jeg fået på før. Ja. Siger han, og det der vand har jeg drukket af før. Han er tørstig. Ja, ja, det er fint. Det gør ikke noget, han laver det der. Vi går bare væk fra ham. Du skal ikke kalde på ham. Yes. Og så klikker du bare hver gang, han trykker på din hånd. Ja. Ikke?
Så nu får du lov, nu siger jeg ikke noget, Henrik, nu får du lov at lege lidt med ham selv. Ja. Og når jeg siger lege, så er det jo det her, som du gør nu. Du skifter tempo, altså op og ned i tempo, og jeg vil gerne have, at du begynder at smage, at hey, det er faktisk sjovt at køre den her go-kart. Ja. Altså, ej, den, og den smag kan du ikke få, så længe jeg snakker til dig. Så nu får du lidt ro til at gå og lege. Og så snakker jeg med dem herinde, i de der 120.000 mennesker, der kigger på det. Der er ikke flere. Der er kun 120.000, Henrik. Du skal ikke tænke på det. Der er ingen pres. Nej, ingen pres. Bare... Men der kan du se, at i forhold til da vi startede, var det her, da Henrik han gjorde det her. Han er selv mere afslappet med det nu, end han var, da han skulle starte med at lave den. Og den der med at lave den der eksplosive, hvor du har dit venstre ben foran, den er der. Så sikrer du dig, at hunden er bag ved dig. Og det vil sige, at det er der, du kan give godbid. Både med højre eller venstre hånd, hvad der nu falder dig ind. Og hvad er med højre og venstre. Det er bare vigtigt, der bag ved knæet. Ikke? Fordi det er jo der, vi gerne vil have hunden. Så den ikke går den der halve hund foran os. Nu kan vi se, nu smutter han lige derovre. Ja, men far kan jo kalde på ham med en hånd, der bare bliver stukket ud. Det er det, vi kalder tegnsprog. Og det er jo meget sjovere, fordi på den lange bane, så ved jeg jo, at Simba skal ud på marker og være 30, 40, 50 meter væk. Og så kunne det jo være interessant, at det er, at vi bare stikker hånden i vejret, altså lappen i vejret, og så kommer Simba hjem igen, ikke? Og det er jo det, vi skal på den lange bane. Så det er bare lige for at vise jer, at hvordan ser det ud, når far selv træner, ikke? Så det er rigtig fedt. Så god træning til jer andre derude. Så kører jeg lidt videre med Henrik her.